Kornelmetoden tilbyder dig en systematisk tilgang til at tage noter og organisere dem. Formålet med Kornelmetoden er at give dig et overblik over, hvad dine noter indeholder. Måden den fungerer på er, at du deler dit papir op i tre sektioner. I første sektion skriver du alle dine rånoter, det vil sige alle de noter, du normalt vil tage i løbet af en forelæsning. I sektion nummer to skriver du stikord eller små tegninger, der beskriver, hvad dine noter indeholder. Til sidst gemmer du cirka 6 linjer til at skrive et resume af, hvad der står på den her side af noter. Resuméet skriver du efter forelæsningen, således at du kan bruge det til at repetere, hvad det er for et stof, der er blevet gennemgået. Når du tager dine noter, må du meget gerne tegne og illustrere, bruge farvekoder eller markeringer til nemmere at få et visuelt overblik over dine egne noter. Når eksamen nærmer sig, og det er tid til at repetere stoffet, så kan du bruge den lille spalte med stikord til at se, om du kan huske det, du har noteret. cornell er en af de metoder, der har hjulpet mig igennem mit studie, og jeg håber også, at den kan hjælpe dig.